Hey guys, så spiller vi noget Herobrine Mansion sammen med Frederik. Hello. Hej. Kylling. Og vi kunne vælge at tage det på normal eller hard. Vi tager det på normal. Se, you're now playing easy mode. Det er ikke sjovt. Se, det her det lille rum. Boss fight, dummy turret. Okay. Nak den! Ikke blive ramt. Den har et woodward. Hold den over i hjørnet! Hey. Døj for fanden. Det gider jeg at dø. Døj. Sådan. Jeg fik en music disk. Skal vi høre noget musik? Ja. Der er noget i kisten her. Tag en bog. Skal jeg det? Ja, kom herind. Prøv at se, det her det er en boss. Her, inde bag glasset. De er hard to kill, sådan nogle. Vi skal ikke prøve at nakke den. Skal vi bare ind tutorial og så starte? Ja. Og de her, de bliver sådan 20 minutter af episoderne, så vi skal regne ud. Og 17... Du skal ud 17.20, skal du huske på, der skal vi stoppe. En kiste. Tag 2 stone sword, og de stack op. Okay, det er klamt. What? Hvor mange svær har du? Holy fuck. Sådan. Og sådan. Fuck. Der er en derinde. Har du, hvor mange, svær har du? 1. Okay, tag det her, jeg har lige smidt hen til dig. Jeg skal nok nakke den, okay? Fordi jeg nakker lige den første, okay? Ja. Se guys, så fik jeg en zombie brain, som jeg tror man kan bruge længere henne. Kom, vi har taget, har du også taget de 2 kød, der er her i? Der er jo 4 kød i det hele. Ja, jeg troede du skulle have dem. Nej, det tager du. Jeg fik gjort noget. Jeg skal nok nakke dem her. Du tager bare lige det der. Jeg nakker lige den sidste her. Jeg får nemlig ting ud af det. Ja. Og husk på, at de gør pænt ondt. Jeg er ikke blevet ramt endnu. Ja, det gjorde jeg. Jeg fik lidt chok. Bag ved os! Fight! Fight den! Vi kan vel ikke ramme hinanden? Nej, det er fint. Jeg spiser snart noget. Kom. Og guys, nu skal vi have en ting for dig. Din ting fuckede. Ja, det er så. Fuck that. Fuck, du er lav. Synes du? Et hus. Nice. Victor. Victor med os. Nak zombierne. Okay, den her nakker du ikke. Ham nakker jeg, okay? Det er stonesword, der vil jeg gerne lige have. Ja. Du nakker dem der, for jeg har ikke mere liv tilbage. For fanden. Jeg gør, hvad jeg kan for at nakke de der er på vej hen mod os. Men jeg kunne godt bruge hjælp. Ja. Det er fuck. Jeg skal nok nakke den der iron shit ting. Den her nak. Jeg var ved at dø. Bare kom herhen. Ja, jeg kommer nu. Du mister ikke nogen ting. Jeg fik nogle... Er du her? Næsten. Nu er jeg. Så døde jeg. Ja, jeg er her, men jeg er desværre død nu. Okay. Men du de gør meget ondt. No fucking facts. Fuck, og der står bare mega mange, men ikke mere. Au. Du skal tage de ting, de dropper. Ja. Ja, vi har savet jer. Vi er heldige. Der er en kiste inde. Der var lige nogle svær. Jeg har lige smidt et stone sword til dig lige der. Lige der bagved dig. Du skal bare se, om det var. Det er et rigtig godt stone sword. Har vi stone i stedet for? Jeg kunne lige her. Var det ikke noget? Nå, fuck that. Nej, jeg vil gerne lige hurtigt snakke med ham her. For nogle nuggets. For den... Okay, fuck nu. Jeg skal lige se, hvad ham her den bagved sælger. Han sælger mad for, jeg får lige hurtigt noget mad for zombie brains. Jeg fik lige 4 stykker mad. Eller så har jeg 9 stykker... Hvor mange zombie brains har du? Jeg havde 13. Har du en? Nå. Kom. For fuck's sake. De tykke kan ikke komme igennem døren. Ej, det ligner altså det, at du ikke kunne komme igennem døren. Okay, nu skal vi lige læse den her bog.
Save Victor and his friend from the zombies. You can find them hiding in the little house in the front of the mansion. Okay, quiz 2. Head to the crib and find him. Åh, Okay, bye now. And kill him. They use his music disc on the jukebox. When it's done, make sure you loot the gold nuggets. Victor will be enabled to exchange them for very loots. Okay. Vi skal bare nakke de her lortevåben. Lad mig nakke dem. for fanden. Den ene har damme på det, derfor. Nu starter jeg et underligt sted. Hvor startede du henne? Det er sådan en grotte eller noget. Så skynd dig at komme op. Fordi jeg ved godt, hvor du... Man og pisser lort. For fanden. Bare kom herop. Jeg kan jo ikke komme... Nå, Der er en hule, hvor du kan løbe op. Nu spawner jeg også selv hernede. Det er hver gang vi dør, så kommer vi hernede. Okay, jeg fandt det. Og her kommer man også hen i slutningen. LOL! Er vi allerede her? Vi er kommet igennem det hele ved at snyde. Fuck. Jamen det er når man dør, og man langt så kommer man herned. Fuck, det var nice. Vi lige snyder os igennem en del. Jeg skal lige spise, inden vi går derind. Husk at han skader af helvede til. Ja. Nu fighter vi. Oh shit. Han kommer ikke endnu. Gå heller lige rundt og se, om du kan finde noget rundt omkring. Han er herinde i midten. Han skyder med... Han har knockback. Prøv lige at se, hvordan han gør. Prøv at blive ramt af ham. Men hvad fanden? Vi skal bare blive ved. Fight the skeleton! Jeg har en speed hack på, eller hvad? Ja, han har en skade jo. Ja, men det er fordi vi bare fløj igennem uden. Nu har vi jo ikke noget. Men nak zombierne for at få nogle ekstra ting. Holy fuck. Nak zombierne, ikke ham. Fuck ham. Slå efter ham. Fordi jeg sidder fast her. Du skal bare blive takket og så gemme dig om bag en mur. Okay, gem dig om bag en mur. Gem dig om bag derovre. Slå på ham, så han ikke kommer herud. Han er efter mig. Er han efter dig? Jeg sad fast i noget. Kom nu, hvor kan jeg kramme ham? Kan du slå ham? Ja. Det kunne jeg ikke. Oh fuck. Jeg kan ikke slå ham. Jeg kan ikke slå ham. Ej, det kan jeg heller ikke. Jeg kan ikke slå ham. Jeg tror, vi skal dræbe de andre ting. Nej, dem kan jeg heller ikke slå. Hvad fuck er det? De er bugget. Ej, shit, jeg falder. Bare gør hvad vi kan. Hvad nu kan jeg? Kan du slå skeletonen? Ja, det er den, jeg prøvede at slå. Det kan jeg nu. Det var et eller andet, vi har fået på. Ha! Du kan ikke ramme mig. Hvor fuck, den var tæt på. Jeg bliver bare smadret til ukendeligheder. Hvad gav den? Ikke noget. Er du klar til, vi går på ham? Go! Au! Hvad laver du? Jeg kan ikke slå. Hvad laver du? I can't even hit him. Det er kun fordi, at du ikke kan hitte ham, fordi du er noob, mand. Ja. Men det var alligevel mig, han gik efter. Han bukker i jorden. Det gør han sgu ikke med mig. Han siger, han går efter mig. Og så hold ham op væk! Nu dør du op. Ja. Det er sådan her. Ja. Giv mig det, han gav. Fuck. Giv mig det, han gav dig. Jeg vil have det. Bukser. Hey, du får din bone. Hjælp.
Gav han dig også svær, eller? Skeleton King should drop a music disc. You Ja. said on Ja, YouTube. det er mig, der har fået den. Ja, jeg gav den til dig. Okay, jeg ved, hvad der sker nu, så du kan bare lade lige mig. Hvad sker der nu? Og kig. Nej, vi kommer ind til noget. Nej, jeg fik lige droppet en masse ting. Her, ja, jeg skal se, hvad der er bedst. Du må få den her skeleton ting, jeg har brugt. Tag de arrows. Har du ikke fået noget? Nej, dem har du. Fik du? Jeg køber. Hvor mange er der der? 2. Hvor er mine henne? Mine er bugget. Kan du ikke lige tage en af dem fra og droppe en til mig? Jo. Øj, det var for meget. Sådan. Bare kunne en gang. Se, der er nemlig infinity på dem. Bare prøv at hoppe ind i siden. Okay, jeg spotter. Okay, lad mig nakke den der, okay? Jeg går med sword. Nej, de der bukser er mine. Nej, det må du gerne beholde. Jeg nakker den her zombie, der har en bue i hånden. Ja, det kommer også bagfra. Er du klar? Er du klar? Jeg vender mig! Vi går! Okay, du beskytter mig lige hurtigt. Jeg læser nu. Okay. Hvad vil vi på absolut? Okay. Get in the mansion and find all the... One isn't the spider. Oh, jeg ved hvad vi skal nu. Follow mig. Vi skal ind i dimension. Det er den herinde. Du er klar til at gå på den der? Okay, kom over nok dem herover. Der er en mere under trappen der. Du nakker skeleton, jeg nakker zombien. Jeg nakker zombien selv, det har jeg lyst til. Okay. Jeg tror ikke, det tager så lang tid. Det var enchanted bukser. Men jeg har nogen på. Okay, nak den der zombie, der er på vej ned til dig. Ja, men jeg stod lige og kiggede, for jeg fik en bue. Nå ja, fuck det. Vil du have den? Ja, jeg har en bue. Jamen, den er også dårlig. Kom med indenfor. Jeg nakker lige dem derovre. Hvad fanden? Der kommer også en. Lad mig skyde dem. Lad mig skyde efter dem. Og så kan du... Fordi jeg kan hurtigt nakke dem nemlig. Og du har jo en bue. Ja, men her var der også. Fuck ham, der han kan holde så meget. Døde du? Nej, han kan bare holde. Jeg har fucking kun et liv. Jeg kan nu ham her, han kan bare holde så meget. Nok ham. Ja. Ej, Okay. der sidder en der. Lad mig. Løb væk. Ja, jeg skal lige have liv. Derfor jeg sagde løb væk. Det er mig. Jeg havde ellers lige dem under. Nu fik du dem til at ramme mig. Du døde da ikke? Nej, men jeg mister liv. Med liv, jeg mister, hvor mere mad skal jeg spise. Okay, noget af det vi skal finde. Vi skal finde 3 ting. Jeg synes, vi skal starte med at løbe til venstre. Jeg har fået en kartoffel. Ja, det er fint. Inden nok de her skeletons. De har nok væk på at hjælpe mig. Det er en zombie der. De er på vej. Men fuck. Nå, bag. Zombien var psykopat. Helt for mig. Okay, zombien går efter skeletonen.
Zombien og skeleton kæmper. Nice. Så bare klar nogle andre nu. Nej, jeg nakker skeleton, fordi zombien han må fange over et hjørne. Så nu kan jeg bare blive med at slå ham over i hjørnet. Jeg kan ikke se nogen. Så du bliver en disappeared. Du skal klar på, at der er skeletons herinde. Se, der er en derovre. Ja, Skyd efter ham. hvad fuck er du? Jeg er inde i det her rum herinde. Nå, han er den anden. Der. The frog the DK. Pas på. Vi kan ikke ramme hinanden så. Jeg drikker lige en potion. Hvordan? Kom. Vi skal ikke spille tiden herinde. Kom den her vej. Follower du stadig? Ja, næsten. Du gik til venstre der, ikke? Nej. Men her er der lige en masse ting. Ja, du nakker lige ham der. Wow. Jeg hjælper. Au. Eller skråstrej, jeg Fuck, der er mange. Kom nu, væk. Hvor er du en diamond overkrop fra? Den, var der en af zombierne, der smed. Og så slår du ham i hovedet på mig, tak. Jeg fik nogle sko. Vent på mig. Vi skal huske altid at forløbe. Og der kommer ingen nogen fra den anden side af. Sådan her, sådan her, sådan her, sådan her. Fuck, han skulle. Dammesværet, det er mit. Jeg fik det. Pisser. Jeg fik det. Nå. Nej, så skal jeg have det der. Jeg skal se, hvad fedt der er bedst, jo. Ja, det gør du bare. Du får den med. Lad mig se. Det er fuldkommen det samme, men du får den der dårlig. Det var sådan. Jeg vil gerne tage med mest stability. Jeg fik den igen. Det eneste jeg mangler nu, det er faktisk en overkrop, så er jeg fuld gear. Kommer du herind? Ja. Kom nu derovre langsomt. Okay, der er en skeleton der. Nej, det er en eliteboss. Skyd efter ham, ikke gå mod ham. Han skader af helvede til. Okay. Vi skal skyde efter ham. Hele tiden. Og jeg skal have lootet. Det er fucking sygt loot, de der giver med de her. Du skræmmer med, det tager lidt lang tid. Du skal skyde hurtigere. Ja. Hey, fuck, der var en. Jeg nakkede den. Gjorde du? Ja, prøv lige hurtigt at komme herind. Jeg er bagved dig. Det var altså jeg kom først. Og det ser faktisk ud til, at jeg kommer først. Jeg faldt lige ved stigen. Ved stigen? Ja, trapperne. Han er lige herovre på den anden side. Jeg fik sko, diamond og hjelm. Så når jeg har fået en overkrop, så har jeg fuld diamond enchant gear. Den har jeg jo desværre. Er den enchanted? Ja. Okay, så sig når du vil give den til mig. Men nu har vi klaret en eliteboss, så det er sådan nice. Kom, jeg nakker dig zombie, du er så grim. Du ligger bare i et hjørne og dør. Kommer du? Vi har stadig lige lidt tid. Skulle vi nakke en eliteboss, tænker jeg over. Stod det i kysten? Vi skal også den anden vej i, jo. Nej, men den her vej skulle vi overhovedet ikke. Fuck that. Hvordan? Vi skulle overhovedet ikke den her vej. Skal vi ikke prøve at gå op af her? Jo. Bare lige gå forbi her. Så lige op til højre starter vi med. Okay, vi går efter. Jeg skal have hjælp nu. Går vi efter? Okay, den her elite herover må du ikke røre. De der gris må vi helst ikke røre. Og nu er de alle efter os. Bare bliv stående heroppe, okay?
Det er kun zombierne, der kan finde ud af at komme herop. Er det? Og skeletonsen selvfølgelig også. Jeg skyder skeletonen. Du skal bare holde zombierne væk, okay? Jeg nakker den der. Ikke slå efter den her, jeg skyder efter. Okay, vil du se, hvordan man kan nakke sådan en der helt vildt easy, sådan en boss? Kom op, vi skyder efter den. Hjælp med at nakke den der zombie. Og ikke ramme elitebossen. Du nakker nu nakker zombien, okay? Jeg nakker den skeleton derovre, der fucking irriterende. Okay, ikke nok den eliteboss der lige der, okay? Så vi gør sådan, der er en eliteboss lige hernede. Kom over på den her side. Kom over på den anden side herovre. Er det skeleton, eller hvad? Nej, kom over på den her side. Jeg må ikke falde ud over kanten. Jeg går efter den, der siger, når den dør, okay? Hjælper du med at skyde? Og hvis den dropper en overkrop, så er det min, er det okay? Ja. Jeg vil dø. Du fik mig dræbt? Det kan jeg også bare selv. Fuck dig. Okay, men lad os nok den her. Så kan vi lige så godt stoppe her. Det er enden af episoden. Hvad er det? 20 minutter. Kom herover og stå ved mig. Giv mig overkroppen. Glem det. Jeg giver den nok tilbage, men jeg vil gerne lige se badass ud. Jeg vil være badass. Badass. The badass motherfucker. Hey, det er mit. Badass! Se, nu kan I ikke røre mig, hva'? Hallo, så du ikke, der var en kiste der på siden? Hvad var der i? Ja, der var nogle potions. Hvad for nogen? Potion of regeneration. Jeg skal have en. Ja. Hvor mange fik du? 2. Okay, det er fint nok. Men guys, jeg siger, at vi ses, og stiller lige op siden af mig, her hvor jeg... Hvad fuck laver jeg? Jeg kytter et sværd. Kytter lidt det der, sådan her. Stil op siden af mig. Jeg er nemlig first person, så jeg kan se mig lige der. Men... Tryk højreklik, så det ser sejt ud. Du skal ikke stikke den op i hovedet på mig. Du kunne da bare flytte. Jeg stod først. Men guys, vi ses i den næste episode. Det er Inside af min krop, og han prøver at nakke mig. Men jeg er alt for strong, og han er en kylling. Siger guys.